skriver det bare, men det kan jeg love dig for, så får du det bare. Rigtigt, det er da svært at finde sådan nogle, det er altid sådan noget lidt blødt noget, man finder, synes jeg. Det er, der er, hvis du er hunde og heste, så får du også... Hunde og heste, er det rigtigt? Ja. Hvor har du fundet ud af det? Sæler. Sæler? Siger du, fordi hvis du skriver en anden mand, så bare søge på adult for eksempel, så kommer der bare alt muligt med. Seal gangbang. Og du kan altså knække det der i, som der står der. Det skal du også, det kan være lidt irriterende nogle gange, hvis du søger på et eller andet. Så... Altså, det er på en hester, så der kommer en... En mulige. Det er helt vildt, det her. Det er ikke sådan. Der er også mange hele film og sådan noget. Ja. Der er ikke noget... Du må ikke lave alle masse, det du ved om det. Der er ikke noget værre end at få nogle glimt der. Samme bag det for mig, mand. Ja, selvfølgelig. Jeg har sådan en marmor. Så er det hvor der også fandt bitten til det der, mand. Nej, jeg bruger den sammen med konen. Ja, og hvis konen ligger hjemme, så det var det da også. Det er selvfølgelig. Ja, det var... Jeg tror da nærmest, at jeg ryger et pile 3 gange om dagen. Du skal bare vente, du vender lidt. Jeg lover dig bare. Der er så meget. Det er a world of fun, eller hvad? Der er ingen grund til at betale for noget, man. Du skal bare hente alt der. Nej, det er vildt. Har du nogensinde lige låst døren herinde, man, og så bare gået en tur på nettet? Ej, men igen, der kan de jo se, når man er inde her på et eller andet. Kan man det? Det er med løgn. Det er rigtigt. Så er du ude med fanget for Du længe. kan gå ind og se, hvem der har været logget ind på den her computer med det der Du har alle adresserne. Så, det var en god idé, så er ikke? Du skal da bare køre. Nu er det der mere. Det er godt, Rikke. Og her der har vi ordentlige forbindelser, jo. Ja, der er jo kanonforbindelser. Hvor hurtigt kan din forældre forestille med? Det ved jeg ikke. Det var en værre, det svarer godt hurtigt. Du kan lige gå ind og se, hvor lang tid du tror, hvordan jeg er nu. Tak for det.